Den sidste omgang. Ja, hr. Christian Thulesen Dahl og hr. Lars Lykke, de har sådan en diskussion bag mit hoved her, om jeg glemte at nævne den ene og den anden, og så vil jeg bare sige, det skal ikke være nogen tvivl om, det var både hr. Christian Thulesen Dahl og hr. Lars Lykke Rasmussen, som stod for dagpengereformen, og så var der en, som var ked af ikke at blive benævnt med herre. Så det vil jeg sige, hr. Christian Thulesen Dahl, jeg betvivler ikke din maskulinitet. Så vil jeg...